Åh, lille Bille. Kom op til far. Hokus pokus, fordi han gat. Han gat! Nå, det er sjovt. Hvad fanden klår I på? Jeg hader, når folk stiger. Nå, hvem har lyst til at lege med mig? Dig, nervøse dreng. Du skal være min Pokémon. Jeg beder ikke. Vi er Granius. Professor, stop! Kan du ikke se, du ophidser ham? Lad nu være. Du følger kraftedeme hele tiden efter mig. Jeg bliver sindssyg. Ja, det kan du ikke mene. Hey, en sidste ting, inden du går. Prøv at gætte, hvad jeg er. Hold nu kæft. Oh yeah. Du kan bare kalde mig Edward Cullen.